Glenn Meyer, som blev samlet nummer to i dag. Lidt kommentar omkring dit race her på Nissering. Jeg tænkte jo sådan lidt efter en tredjeplads i første heat, der skulle vi til at se et eller andet fra dig i anden heat, og det var en helt anden Glenn Meyer. Hvad var din egen oplevelse af det? Jo, altså første heat, det var, fik jeg en rimelig ringe start, og havde egentlig farten og kørt mig op til dem, men fik en sten i maven, og fik sæt med sådan i nyeren, der lige midt på der, 10 minutter tilbage, så jeg faldt lige lidt tilbage, og tog det stille og roligt, og så vidste jeg anden heat, der hvis jeg kom med fra start, så kunne jeg sagtens køre fra dem, og det viste jeg jo med at komme fint fra start. Jeg tror, jeg var omkring 5 og var hurtigt op som 2 og første omgang. Og så, så gik jeg forbi Mathias og lavede hurtigt et hul, og så lå jeg egentlig bare kontrolleret løbet. Men det er også lidt det her med, at du har blevet en ros for, at du har været rigtig godt forberedt, du har gjort det godt både til EM, du har gjort det godt til ADAC. Var du sådan også lidt nervøs for, var det nu også du i Danmark? Fordi et er at ligge og køre i udlandet, og helt andet er altså at komme hjem til Danmark, ikke? Jo, helt sikkert, fordi de kører som død og helvede her med Danmark, fordi de kører, det er jo det, de træner til, det er de danske mesterskaber, så og selvfølgelig, nu kørte jeg jo sidste år og ligesom vendte mig lidt mere til det, og følte mig noget bedre forberedt og klar til DM'erne i år, så jamen, jeg var selvfølgelig lidt spændt, og det er heller ikke min yndlingsbane herovre, men det gik sgu fint, synes jeg, så. Du har i hvert fald lagt godt ud, kan man sige, når den næste DM-afdeling, det er i Randers den 5. maj. Ja. På et tidspunkt med dig, der var det meget udlandet, og der kom du og kørte de danske mesterskaber, som du nu kunne. Ja. Nu er det sådan ligesom, hvad er det egentlig, du satser på? Fordi du kører lidt ADAC, du kører lidt gris på gaflen, du kører lidt EM osv. Hvad er det egentlig, du satser på i år? Jeg satser sgu egentlig lidt på det hele. Nu går det godt til EM'erne og ADAC'erne. Der ADAC, der ligger jo to, så. Så jeg har det sådan lidt, jeg kører sgu egentlig 100% til alt det, jeg kører i år, hvor sidste år måske, det var sådan, når jeg kom hjem til Danmark, så var jeg måske, tog lidt for let, og du ved, sådan, var ikke 100% fokuseret på det, hvor i år, der er jeg sgu 100% fokuseret på det, og ja, har jo også et godt team bagved mig med Team Specialmontering og Yamaha, som jeg kører for herhjemme i Danmark, så jeg må hellere også vise noget for dem. Så vi må godt melde dig ind som en af favoritterne til DM-titlen i 2019? Ja, der er i hvert fald lidt svært at ikke gøre det efter i dag.